skal lige ligge under. Den sejlsat. Det var godt at høre. De store bølger der alligevel. Altså, den når altså bare godt. Det gjorde. Det var ligesom en almindelig speedbåd, det med det. Bare gjort sådan der. Jamen, den skal lige op for, altså den skal lige op på de der 30-40 km/t, så ligger den der. Det har noget med propellerne at gøre. Jeg er væk fra det. Du kan jo... Jeg ved ikke lige, om man kan gå til sådan noget. Det er rigtig uden at afforme motor. Ja. Så herpå. Her. Den bøj. Altså, når vi ser propellen, så den kaster vi op. Ja, i båden. Den er vippet, så den går ind herinde. Og hvis du sætter ud og gør sådan her, så er det ligesom om du har en frihed. Og jeg skal lige prøve at se, er de varme de her? Ja, det bliver de så også jo. Hvor varm er den der? Ja, det er ikke sådan. Nej, men hvis du holder det over, så er det ikke varmt. Nej, men det har den nok været, dog. Knaller det, eller hvad? Har du en knald? Den blev for varm før, ikke? Jo. Men nu får jeg en masse af flowlys. Det er det. Nu kan jeg se, der er to derovre i siden. Så har det fået fra før, han selv skulle hente det. Nå, han selv skulle hente det op. Jeg gad jo godt, at man lige kunne der var plads til det. Det vil sige, at der pump, den skal køre over den samme. Men det kan den vel også. Det kan den vel også, ja. Okay, det bliver noget bøvl at få de der batterier i, det kan jeg godt se. Jo, men det kan ikke gøre det. Du gør det, hvis du forlænger bagaksen, så kan du have mere plads. Ja, ja. Jeg kan nu se, hvad der sker med det her, fordi det er altså... Der kan fandme ikke mange smør at komme ud. Nå, Kim, så kan du godt slukke for videooptagelse. Nå, har du filmet også så? Alt det hele er blevet filmet siden vi startede. Ej, så skulle du have den på, da du vælger.